Gå da til fucking tøj på din bums. Ja. Det er behind the scenes. Ja, vi er klar til... Fucking skrald. Ja, vi er i gang med at... Vi skal til at optage en fodboldscene. Bude her er klar. Boom. Det var mit cue. The fucking chopper. Dennis, er lidt fucking... Dennis! Jeg kan sådan her stol efter dig, Dennis. Træk mig i lunchchok, for det træk ind. Hold kæft, Dennis. Okay, kan vi komme videre? Ja, skal jeg bare komme løbende ind og så også sådan vælter og være mega forpust. Ja, og så sige... Egon, branddøren angriber! Branddøren! Branddøren angriber! Det var det, I sagde! Den branddøren! Ja. Branddøren. Og så Mr. Guldlok. Nå, det er sgu. Det der, det kunne være en serie. Bare 20 minutter til Dennis. Nå, det er sgu.